Goddag klassen. I dag skal vi lære om ordklasser. Hvilke ordklasser vil I gerne lære noget om? Navnord. Navneord eller det latinske navn for det? Substantiver. Substantiv. Og hvad vil I ellers lære om? Udsagnsord. Udsagnsord. Hvad hedder det på latin? Verbum. Verbum. Ja. Lad os starte med navneord. Vil du komme op til tavlen, lille ven? Ja, det er gerne. Vil du lige skrive noget om navneord? Vil du ikke skrive noget om navneord? Så gør jeg det for dig. Navneord kan typisk endes på Møgsvin. eller luk røven i klassen. Navneord kan typisk kendes på en eller et ved at sætte det foran. Ja, møgsvin. Vi har at gøre med ting eller personer eller begreber. Kan jeg så få noget ro i timen? Skal jeg til? Er det? Prøv at lukke røven. Godt tid. Så skriver hun noget. Nu skriver hun noget om verben. Hvad ved du om verber? Det er noget, man gør. Skriv alt det, du ved om verber ned. Alt. Så meget ved du heller ikke. Ja, nemlig noget. Men gør eller når du nu bruger ordet gør. Når du nu bruger ordet gør, så mener du noget, der sker lige her og nu. I nutid. Men Ja. kan det ikke også godt have været sket? Jo, det er derfor, man vil sætte. Jeg. Eller. At foran. Ja, det er flot. Det er rigtig flot. Der venter der en helt speciel præmie ude i baglokalet. Hvad laver du, Peter? Så er man bare ikke